Dæk. Så optager vi. Nej, den går godt herovre. Det forstyrrer baby bare. Ej, Christian, du går gerne. Ej, nu tilter vi. Det sidder også i fælde. Det er Christian, der sidder. Hvor er det herovre? Det falder Hvad skal vi til? Jamen, det der sker jo, det er, at vi skal have solgt et bitte bord. Og det er det her? Som du nok kan se, så er det her smartboard bængesæt ude for Harald Nyborg. Meget limited edition. Og det er ind til at rykke fra hinanden. Jeg har haft en god gang ude. Jeg har løbet, skal jeg sige dig. Og jeg så det bord. Nøjagtigt bord derude. Jeg så det. Billig bord. Super kvalitet, hvad siger du? Hvad siger Tony Bunde? Jeg lige skal sige, det er ikke til at græde igennem. Det er ikke for sjov, det her. bare fordi det er dig, Morten. Jeg rammer alvor. Jeg kan lige så godt sige, den scroller med elbisolere. Ja, og der bliver brugt tape hele lorten. Ja, men jeg kan godt sige det. Du kan ikke rykke den fra hinanden. Nå, er vi klar til crash test? Det er crash test nummer 2. Og hvis den holder lidt, så går vi af, og så henter vi øllen over. Så sætter vi os der, ikke? Prøv lige at have den herude. Og jeg lægger lige af lidt. Jeg har masser af mælk. Ja, men jeg er nødt til at slippe. Klar. Ej, rolig. Jeg tænkte, køkken herovre med mig. Så. Hvad laver du? Hvad bliver ikke sådan? Jeg fik ikke på spansk. Sandwich.
Oh,